Jamen, øh, jeg vil tale lidt om øh, udsigterne for øh, fremtidens elektronik, og øh, specielt vil jeg tale om en ny øh, teknologi, eller potentiel teknologi, øh, nanoteknologi, som, som, øh, øh, hvor, hvor man opbygger elektroniske komponenter ved hjælp af enkelte molekyler, i stedet for den øh, halvleder-teknologi, som man bruger i dag. Og øh, inden jeg går i gang med at se på fremtiden, så vil jeg lige starte med et lille historisk oprids. Øh, Tilbage i 1958, der fandtes der en computer i Danmark. Det er den, man kan se på billedet heroppe. Den fyldte et hus, og den vejede lidt over 3 tons. Og den kunne ikke, ikke meget mere end en lommeregner kan i dag. Den var opbygget af såkaldte radiorør, som er dem, der er vist herover. Det er sådan en relativt stor ting, øhm, som består af et lufttomt rum, hvor man kan styre elektroner rundt ved hjælp af elektriske felter. Et par år senere, der kom så den anden computer til Danmark, og den var væsentligt mindre, den brugte væsentligt mindre strøm, og kunne væsentligt mere end den tidligere computer. Der var den forskel, at den brugte en ny teknologi. I stedet for radiorøret, så var det transistoren, der var det basale kredsløbselement i den her computer. Og transistoren er den, man ser her. I, forhold til radiorøret, så består den af materialer i stedet for det her lufttomme rum. Og det skulle vise sig at have et langt større potentiale. Og transistoren er faktisk også den, øh, det kredsløbselement, man bruger i dag, øh, som grundpillen i, i langt størstedelen af den elektronik, vi har. Og der er et lille billede af den hernede. Den har udviklet sig meget. Grundprincipperne er stadigvæk de samme, som de var i de, i de første udgaver, men den er øh, først og fremmest blevet væsentligt mindre. Og inden jeg går videre med at snakke, om øh, transistorens udvikling, så vil jeg lige øh, skitsere, hvordan sådan en transistor den er opbygget. Så hernede kan man se en transistor. Øh, det, øh, måden den fungerer på er, at man, man sender en strøm igennem fra source til drain elektroden, og ved hjælp af den tredje elektrode, som er gate elektroden, op på toppen af transistoren, der kan man så styre den elektriske modstand af den her transistor. Sådan at hvis der er en høj spænding på gaten, så er der en høj resistans, og hvis der er en lav spænding, og hvis der er en lav spænding så er der en, Undskyld, hvis der er en høj gate spænding er der en lav resistans og omvendt. Hvis der er en lav spænding så er der en høj resistans. Så på den måde kan man bruge transistoren til at repræsentere et binært tal 0 eller 1. Den er opbygget af halvledermaterialet silicium. de to røde områder er siliciumkrystaller som er dopet med med boratomer og det giver Øhm, nogle negative ladningsbærer i siliciumkristallen, og det blå område, der har man dopet med fosforatomer, og det giver sig anledning til negative ladningsbærer. Doping betyder, at man erstatter et siliciumatom med et andet atom. Øhm, og og øhm, grunden til, at man gør det, det er, fordi silicium i sig selv ikke er en leder, af elektroner kan ikke bevæge sig igennem en ren siliciumkrystal, så man bliver nødt til at dope den på den her måde. Hvis vi ser på udviklingen af transistoren, så øhm, er det karakteristisk at cirka hver andet år der er størrelsen af den karakteristiske størrelse af en transistor, den er halveret. Sådan cirka. Det betyder, øh, det er det der er målt på aksen herover. Det er transistor gatens bredde. Øhm, og på den anden akse herover, der kan man så se antallet af transistorer der kan være på en kvadratcentimeter. Og det er en logaritmisk akse vi har, så man kan se der har været en eksponentiel Reduktion af transistorens størrelse. Og det her det blev faktisk forudsagt af Gordon Moore, som var en af grundlæggerne af Intel allerede tilbage i 60'erne. Og derfor har den her øh, trend, den her kurve fået øh, navnet Moore's lov. Og hvis vi ser på i dag, så er øh, størrelsen af gate transistorgaten bredden på den faktisk ned på 50 nanometer. Den enkelte transistor er selvfølgelig væsentligt større end selve gaten, men stadigvæk er det fair at sige, at, at, den her teknologi faktisk allerede er nanoteknologi. Den er allerede nede på en nanometer skala. Det interessante er nu, om den her udvikling vil fortsætte, eller om vi skal til at vende os til, at computere de faktisk ikke bliver hurtigere. Det vil jo på en måde være meget rart, fordi så slipper man for at skulle udskifte sin computer hver andet år. Det er svært at sige, hvordan udviklingen vil gå, selvfølgelig, men, men en af grundene til, at den her udvikling er gået, som den er, er det økonomiske, øh, den økonomiske faktor, der er, der er en vis forventning i markedet til, at, at den her øh, udvikling vil fortsætte, og det lægger et pres på virksomhederne, der har brugt store ressourcer på at udvikle øh, transistoren videre. Men der er heller ikke nogen tvivl om, at, at transistoren, den har en størrelse i dag, hvor de udfordringer, der ligger i forhold til at gøre den endnu mindre, er ikke bare rent teknisk karakter, men de også er også af mere fundamentel karakter. Og nu vil jeg se på nogle af udfordringerne her, som ligger for, for transistoren, for at reducere størrelsen endnu mere. Den første, det er det her doping af siliciumkrystallen, som jeg var inde på tidligere. Og der er det klart, at når transistoren bliver tilstrækkeligt lille, jamen, så kommer der et tidspunkt, hvor der kommer så få, hvor man skal bruge så få af de her dopingatomer, at, at øh, der kommer relativt stor fluktuation fra den ene transistor til den anden øh, i forhold til dopingkoncentrationen. Normalt der starter man sådan cirka et silicium eller et siliciumatom øh, ud af en million. Så det vil sige, at der kommer en grænse, hvor der kun er en håndfuld af de her dopingatomer i en transistor. Og det vil give anledning til stor variation i transistoren, og, og øh, det, det kan være problematisk. En anden ting, som er et problem, er såkaldte lækstrømme, og det vil sige strømme, som kommer til at forløbe rundt i det elektriske kredsløb, hvor elektronerne bevæger sig hen i områder, hvor de egentlig ikke bør være. Og et kritisk sted i transistoren, hvor det kan finde sted, det er heroppe omkring gaten. Gaten den består af et stykke metal, og så er der et, et, isolatorområde, hvor elektronerne ikke kan bevæge sig igennem, og så har man selve kroppen af transistoren hernede. Og hvis så varierer gatespændingen, så øger man så ændrer man på potentialet nede i, nede i transistoren. Og det er så altså vigtigt at elektronerne ikke bevæger sig igennem det der område. Men når transistoren øh, bliver mindre, så er det også nødvendigt at lave øh, det her isolerende materiale smallere, og når det sker, så kan elektronerne begynde at bevæge sig frem i og ned i transistoren. Og det er et fænomen der kaldes øh, kvante I virkeligheden så har elektronerne faktisk ikke energi nok til at bevæge sig igennem, men de kvantemekaniske bevægelsesligninger, der styrer elektronernes opførsel, de tillader faktisk, at elektronerne alligevel tunnelerer igennem. Det svarer lidt til, at man tager en bold og kaster den igennem en væg. Selvom bolden ikke har energi nok til at komme igennem, så kan den alligevel med en vis sandsynlighed ryge igennem. Og det er noget, nogle fænomener, der finder sted på den her meget lille længdeskala. en anden, en kan anden, øh, sige, kvante effekt, som spiller en rolle, det er energikvantisering. det kender vi fra folkeskolen, fra øh, atommodellen her. Vi ved, at et atom det består af en positiv ladet kerne, og så er der nogle negative elektroner, der bevæger sig rundt om. Og elektronerne kan kun bevæge sig i visse bestemte baner. Og det kaldes energikvantisering. Energien af elektronerne kan kun være visse diskrete øh, størrelser. Så her er et eksempel hernede i bunden på, et absorptionsspektrum, hvor man kan se, at der er visse farver i det spektrum, som mangler, og det svarer til energiforskelle, elektroner, der hopper imellem de her forskellige baner. Den form for kvantiseringseffekter kommer også ind, når man begynder at lave transistoren mindre. Og så længe transistoren er tilstrækkeligt stor, jamen så vil afstanden imellem de her energiniveauer være meget lille, og så spiller det ikke den store rolle, men efterhånden som transistoren bliver mindre, så begynder de her kvantiseringseffekter, altså afstanden mellem de forskellige energiniveauer, at blive større. Og fordi elektronerne skal overholde energibevarelsen, så bliver det sværere for dem at hoppe fra source-elektroden ind igennem transistoren og videre til drain -elektroden. Og det giver også nogle problemer i forhold til at gøre transistoren mindre. <coughs> til sidst så er der så noget som varmeproduktion, der vil øges betydeligt, når man øger tætheden af transistorer på en chip. Og så er der også det, at for at overkomme mange af de her problemer øh, og andre problemer, så har øh, man været nødt til at, at, at lave designet af transistoren mere og mere komplekst. Og det er klart, at det giver større og større produktionsomkostninger. Så, så det er også faktorer, der spiller ind i forhold til at, at drive den her teknologi videre ned øh, i, i, i skala. Så inden jeg går videre, så vil jeg citere en af det, tid, det foregående århundredes største fysikere, Richard Feynman. Han holdt en tale til det amerikanske fysiske selskab i 1959, hvor han forudså nanoteknologien og talte om nogle af de potentialer, som, som, som nanoteknologien har. Og han siger, det jeg vil tale om er øh, muligheden for at manipulere og kontrollere ting på en meget lille længdeskala. Og så stiller han spørgsmålet, er det muligt at skrive hele den britiske encyklopædi, alle 24 bind, på et knappenålshoved? Og han laver en lille regning og kommer frem til den konklusion, at det er øh, principielt muligt, fordi der vil være tusindvis af atomer til rådighed per bogstav. Så hvis man kan skrive og læse med en øh, atomar opløsning, så vil det altså være muligt at, at skrive den britiske encyklopædi på et knappenålshoved. Øhm. Så, så udover at være utrolig visionær, så det, som, som Feynman siger med det her citat, det er også, at der er en helt kolossal forskel. Der er en helt kolossalt stort spring i længde, i størrelse på de ting, vi normalt omgiver os med til daglig, og så ned til den atomare skala. Jeg har, jeg har en akse her, hvor man kan se en fodbold, et hår, et DNA-molekyle og et vandmolekyle. Og knappenåls hovedet befinder sig nok heroppe omkring et sted, og der er altså så utrolig langt ned til den her nanoskala, og de muligheder, som det giver, er øhm, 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 har, har et kæmpe potentiale. Så hvis vi ser lidt på fysikken, så nede i det område her, der øh, er det Newtons mekanik, som vi kender også fra, øh, fra, øh, fra gymnasieundervisningen, som styrer partiklernes bevægelser. Når vi kommer ned i det her område, i nanoområdet, så øh, holder den klassiske mekanik ikke længere. Den skal erstattes med Schrödinger-ligningen, som er en partiel differential ligning for det, der hedder det, der kaldes bølgefunktionen, som nu øh, er den, der beskriver øh, elektronerne og partiklerne nede på det her område. Så det er altså en anden fysik, og som vi så, var det, var det en af grundene, en af begrænsningerne for, for, for siliciumchippen, når den blev meget lille, at de her kvantemekaniske effekter begyndte at, at, at spille ind. <coughs> Som sagt, så på Feynmans tid, der var det ikke muligt at skrive og, og, og læse med atomar opløsning, men i 81, der øh, opfandt øh, Benig og Rohr to fysikere det såkaldte scanning -mikroskop, og det øh, går ud på, med det kan man faktisk se enkelte atomer, og princippet i det er, at man har en meget meget tynd nål, øh, et enkelt atom på spidsen eller noget i den stil, og det kan man så scanne hen over sin overflade. Og ved så at holde en konstant strøm, strømmen her er proportional øh, med en eksponentiel funktion, den afhænger eksponentielt af afstanden mellem, mellem den her STM-nål og overfladen, så, ved at, og, øh, så, så, så man kan på den måde, ved at kontrollere strømmen, måle meget præcist, hvad afstanden er ned til overfladen. Og det giver altså så mulighed for at se sådan nogle billeder, som det her. Det er et todimensionelt plot af en siliciumoverflade, hvor man kan se de, de gule pletter her. Det er siliciumatomerne i overfladen. Øhm, det, man i virkeligheden ser, det er elektronernes bølgefunktion. Så derfor kræver det tit en, en, en beregning, en computerberegning, når man skal analysere et STM-billede og finde frem til, hvad det egentlig er for en atomar struktur, der ligger, ligger nedenunder. Men det er altså, det er altså muligt. Nu kommer jeg så til, øh, til den molekylære elektronik, og ideen i den molekylære elektronik, det er, at i stedet for at lave transistorer og kredsløbselementer ud af silicium, som vi så, så tager man i stedet for enkelte molekyler og sætter dem sammen nedefra og op, bygger sin, sin, sin komponent op ved hjælp af enkelte molekyler, øh, indtil man får en komponent, der har, der, kan, der kan udføre den ønskede opgave. Fordelene ved det her er, at materialerne det vil være organiske molekyler, for eksempel er billige, der er potentielt meget lavere strømforbrug ved de her komponenter. Det er af natur nanostørrelse, så, så øhm, ting som kvanteeffekter og den slags er allerede indbygget i komponenterne fra fødslen. Så det, skal man ikke, øhm, det, det giver ikke nogen problemer. Så er der stor fleksibilitet i designet, fordi der findes så mange molekyler, øhm, øhm, så, så man har en kæmpe fleksibilitet i Både i funktion og design. Men når det så er sagt, så, så øhm, vil jeg også pointere, at molekylær elektronik er ikke øh, i dag en teknologi. Det er et forskningsfelt, et interdisciplinært forskningsfelt, der kombinerer fysik og kemi og biologi. Og, det, øhm, og der hvor feltet befinder sig i øjeblikket, er at man kan lave enkelte devices, man kan studere dem, man kan forstå dem, men man er ikke begyndt at sætte dem sammen og bygge egentlige kredsløb, der kan lave beregninger og den slags ting endnu. Øhm, og nu vil jeg give nogle eksempler, øh, hovedsageligt fra, øh, fra vores egen forskning. Og eftersom jeg er teoretisk fysiker, så øh, bruger jeg meget computersimuleringer øh, i, i min forskning. Jeg laver ikke eksperimenter. Men mange af de ting, øh, det er vigtigt at understrege, som jeg vil tale om, er også blevet lavet, faktisk alle de ting, jeg vil tale om, er også blevet lavet eksperimentelt. Og øh, der er fundet god overensstemmelse mellem teori og og, og eksperiment, og det er netop et, det er et af de vigtige betingelser for, at, at en teknologi som molekylær elektronik kan videreudvikles, det er, at der både er øh, eksper, øh, eksperimentel og teoretisk øh, øh, forståelse. Så øh, vi har set, at nanoteknologi kan give hurtigere computer, og det som er pointen her, det er, at det, pilen vender også den anden vej hurtigere computer og kan også bruges til at lave nanoteknologi, og det er det, vi, øh, det er det, vi gør. Så... Lad os nu forestille os, at man skal lave en molekylær kontakt. Så skal man have et molekyle, som man skal kontakte med nogle elektroder. Så det kan man gøre. Øh, den simpelste måde at gøre det på, det er at tage en kontakt og bryde den. Så har man ligesom fået lavet et, et gab imellem de her to kontakter, så man kan sætte sit molekyle ind imellem. Når man sætter de her to kontakter sammen, og man så bryder dem igen, så øh, går kontakten ikke bare over. Der kommer til at være en kæde af atomer, imellem de her to. En kæde, som er, kan ses som en ultimativ leder, elektrisk leder, den er et atom i tykkelse. Den har, den har, meget stærke kemiske bindinger, den her kæde, og øhm, en, en, sjov ting ved den er, at, at konduktansen, den elektriske ledningsevne, den går ikke bare, øhm, den vokser ikke bare efterhånden, som ledningen bliver længere og længere. Faktisk så foretager den sådan nogle, nogle konduktansoscillationer, som man kan se herovre. Så det vil sige, at lov, som vi kender den, bryder sammen på nanoskala. I stedet for, så har man de her konduktansoscillationer, og den fysiske årsag til, at man har dem, skal igen findes i kvantemekanikken, fordi en elektron faktisk bevæger sig ikke som en partikel, men som en bølge. Og det vil sige, at når elektronen kommer ind i det her område, hvor vi har kæden, så begynder den at, inter at interferere frem og tilbage i kæden, og det giver, så kan give anledning til konstruktiv eller destruktiv interferens, afhængig af, hvor lang kæden er. Så der er altså øh, nogle overraskelser på nanoskalaen her. Og det er ikke kun de, de mekaniske og de elektriske øh, egenskaber. For eksempel så viser det sig, at hvis man har metal i meget små, i meget små klynger øh, under 1000 atomer, så, øh, så er de langt, kemisk langt mere aktive end, end, makroskopiske, øh, end når de kommer i makroskopiske størrelser. Så det her plot, det viser for eksempel bindingsenergien af forskellige molekyler, på, fra en overflade, og så efterhånden, som, som strukturen bliver mindre og mindre. Her har vi en lille metalklynge af guld, og her er der sådan en kæde, som, som øh, i det her tilfælde er det ildatomer, der er absorberet på. Og det, vi har på aksen herude, det er bindingsenergien. Og her har vi 0, så det her det betyder stærkere binding. Så vi kan altså se, at de her små nanostrukturer, de binder molekyler meget stærkere, end vi er vant til. Så sådan noget som guld er faktisk meget reaktivt, når man har det på nanoskalaen. Det er også noget, man bliver nødt til at tage højde for, fordi hvis man får lavet sig sådan en molekylær device, så vil det selvfølgelig vekselvirke med de gasmolekyler, der er i luften omkring den. Så det er vigtigt at have styr på også. Hvis vi så øh, prøver at se på et konkret øh, øh, molekylært øh, komponent, så, så vil jeg give et eksempel her, og det er øh, hentet fra en klasse af molekyler, som kan switche imellem to stabile konfigurationer. Så hernede har jeg sådan skitseret et molekyle. Og i det molekyle, der ligger der nogle elektroner, og de ligger i grundtilstanden i de nederste energiniveauer. Det er der, molekylet er mest stabilt. Hvis jeg også sender lys ind på molekylet, så kan man excitere sådan en elektron op i en exciteret tilstand. Det svarer til, at en elektron hopper ud i en, i, en, øh, i, en, i en anden elektronbane. Og nu er molekylet så exciteret. Øh, og men elektronen vil gerne falde tilbage i grundtilstanden og når den gør det så afgiver den noget energi til, øh, til atomkernerne så molekylet relaxerer over i en anden grundtilstand hvor den altså har en anden geometri. Så man bruger altså lyset til at switche molekylet fra en konfiguration til en anden. Og det kan man så udnytte til at lave en fotoaktiv molekylær transistor. Og det har jeg en lille animation af her. hvor man kan se molekylet hernede for neden, hvordan det ændrer form, efter man har sendt lys ind på det, og herop kan man så se, hvordan øh, den elektriske ledningsevne den stiger. Øh, så den elektriske ledningsevne ændrer sig altså med flere størrelsesordner i de to forskellige konfigurationer. Når man så sender lys ind på, så kan molekylet ændre tilbage til den oprindelige form. Så det er en slags øh, molekylær transistor. Øh, som øh, er drevet ved hjælp af lys. Og nu kan man sige, at nu er det i praksis selvfølgelig lidt, lidt uheldigt, hvis man skal sidde med en lommelygte og, og sende lys ind på sin transistor, hver gang man gerne vil have den til at switche. Men heldigvis, så findes der andre måder at få de her molekyler til at switche på. Og her er det et andet eksempel. Det er øh, en reproduktion fra, fra noget arbejde fra IBM i, øh, i Zürich, hvor de fik fanget sådan et molekyle her. Det var noget, et eksperimentelt arbejde imellem to så. Molekylet sidder herinde, og ved så at, at sende øh, spændingspulser ind på molekylet, den blå her er den påtrygte spænding. Så her sætter man en spændingspuls ind, og det der er vist hernede, det måler så molekylets øh, elektriske ledningsevne. Så her er der en høj øh, elektrisk ledningsevne, her er der en lav elektrisk ledningsevne, her er der igen en høj, og ved så at og putte de her elektriske pulser hen over molekylet, så kan man switche det fra en konfiguration til en anden. Og det her, det vil være noget, der vil være øh, muligt at, at implementere i, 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 en, i en større skala i princippet. Men altså, som sagt, så er man stadigvæk øh, i gang med at forstå fuldstændig de her enkelte devices, hvordan de fungerer, øh, og, og man er ikke rigtig nået til at begynde at sætte dem sammen endnu. Øhm. Så har jeg et, et lidt andet eksempel her til sidst på, øh, hvad man også kan bruge nanoteknologi til. Det er en nanoskala gas-sensor. Øh, så det er ikke transistorer, men det er stadigvæk et nanodevice, som som hører til i den kategori. Hvis man vil bygge en, en, en sensor, der kan, der kan detektere gasmolekyler, det kunne være giftige gasmolekyler, eller det kunne være øh, forurenende gasmolekyler, der kunne være interessant at detektere. Så er fordelene ved at have en nanosensor, at den har en relativt stor overflade i forhold til dens volumen. Det vil sige, at den vil være sensitiv over for molekyler, der kommer og sætter sig på overfladen. Igen så er mange af de materialer, man kunne tænke sig at bruge her, de er billige i forhold til silicium, som er sådan standardmaterialet ellers. De er igen nanostørrelse, så de er meget kompakte. Og her er et eksempel på en sensor, der er baseret på et kulstofnanorør og jeg viser herover er der et billede af sådan en nanorør. Det er kulstofatomer der er sat sammen i sådan noget der ligner et, et, et øh, hønsegitter, der så er rullet rundt øh, til, til et rør. Og herop er der et billede af sådan en carbon øh, her. Det er relativt langt og ikke særlig bredt, og det er igen forbundet øh, med to elektroder, sådan, så man kan sende strøm igennem. Øh, og det man kan se her, det er at når man udsætter den her carbon nanotube eller kulstofnanorør for øhm, for NH3 molekyler så ændrer resistansen sig øh, fra at være nærmest 0 til at have en en endelig værdi herop. Og tilsvarende når man udsætter dem for NO2, så går det den anden vej, så ændrer den sig fra den her øh, øh, hældning til til 0. Ideen, hvis jeg lige skal skitsere den, det er at man har sit nanorør hernede og man kan sende strøm igennem, og så har man nogle gasmolekyler i luften, der kan sætte sig på øh, visse områder af den her carbon nanotube. Det er dem, jeg kalder aktive sites hernede. Og så har man visse molekyler, øh, som, som jeg kalder targetmolekyler. Det er dem, man gerne vil måle. Og så er ideen, at når koncentrationen af de her targetmolekyler ændrer sig, så ændrer man, antallet af molekyler, dækningsgraden af molekyler på den her carbon nanotube, og det ændrer så igen den elektriske modstand. Så ved at måle på den elektriske modstand, så kan man få et mål for, hvor stor koncentrationen af det her molekyle er. Og øh, her giver jeg så et eksempel på noget øh, computational design, altså beregningsmæssigt design af sådan en carbon nanotube, som vi har lavet. Så ideen er, at vi tager en carbon nanotube, som har en defekt, så indsætter vi et, øh, et metalatom i det i den defekt, og det vil så fungere som en aktiv site, hvor molekylerne kan komme og sætte sig på. Og så ved at finde de rigtige metalletomer og dope det her kulstofnanorør med, så kan man designe øhm, en et kulstofnanorør, som har, som kan detektere det molekyle man er interesseret i. Og ved hjælp af kvantemekaniske beregningsmetoder, så kan man så tage for en række forskellige metalatomer, som er listet nede i bunden her, og en række molekyler, som er dem, der typisk er til stede i luft, samt CO og NH3 og H2S, som er molekyler, som er giftige, og som man kunne have en interesse i at detektere. For dem kan vi så måle, dels hvad er ændringen i lednings- eller vi kan, vi kan beregne retter, hvad er ændringen i ledningsevnen, når et molekyle, øh, for eksempel et vandmolekyle, sætter sig på en aktiv site, som er som indeholder et, et kromatom. Samtidig kan man også beregne herover, hvad bindingsenergien af molekylet er. Og der er det interessant, hvis man kan finde øh, et metalatom, som ikke binder molekylet alt for stærkt, fordi så kan man ikke få det af igen bagefter, og det skal heller ikke binde molekylet alt for svagt, for så vil det slet ikke sætte sig på. Så ved at kombinere de her to, så øh, kan man komme frem til, at for eksempel nickeldoped koldstofnanorørre, Uh, burde være gode til at detektere CO. Det her det viser nu ændringen i ledningsevne per metalatom på det her kulstofnanotube som funktion af CO koncentrationen, som man kan se her nede for neden. Uh, og som man kan se her, det her det er det tilfælde hvor hvor uh, nikkelatomet sidder i en såkaldt uh, divakance 2 på på kulstofnanorøret, så er der en vældig stor ændring i modstanden på en lille på en lille ændring i koncentrationen. Så øhm, for at, at runde lidt af og konkludere på det her, det jeg så har, har talt om, det er de begrænsninger, øhm, der ligger i silicium-teknologien, øhm, øhm, hvis man vil fortsætte den miniaturisering, der er foregået over de sidste 50 år af øh, specielt transistoren, men også andre kredsløbselementer. Der er kvantemekaniske effekter, der spiller ind, og der er Øh, problemer i forhold til doping øh, homogen doping af de her transistorer, og så har jeg talt om muligheden for at bruge enkelte molekyler øh, til at opbygge kredsløbselementer af som erstatning for den teknologi